Altså, i dag skal vi lave en lille panna cotta med lidt pistachekaramel. Så skal vi dyppe noget jordbær i lidt chokolade. Så skal vi simpelthen have toppet det med, når panna cottaen sætter sig, så kommer en lille smule drysset pistagenødder ovenpå. Men det tager vi stille og roligt. Det vi starter med, det er, at vi starter med at tage pistagenødder. Hak dem groft. De skal bare hakkes så groft, så det kommer til at se sådan her ud. Og let. Cirka en halv til en 8 mm tykkelse. Sådan der. Kobler dem over på tallerkenen igen. Godt, det vi skal til at lave nu, det er, at vi skal have lavet en panna cotta. Vi skal smelte noget chokolade. Vi skal lave en karamel, hvor vi sætter vores pistagenødder ned i. Jeg starter med at tage en skål til mit husplads. Der kommer lidt smule koldt vand i. Den kommer mit husplads deri, så det kan nå at blive lidt blødt, mens vi laver vores karamel. Så lidt i siden, så den kan nå at blive blødsat. Så tager jeg en pande. Komfurt. Og tager en gryde. Kommer mit fløde op i. Til panna cottaen. Tilsætter en lille smule vanilje. Den skal bare op og koge stille og roligt. Sammen med en lille smule sukker også. Og så sukker i på panden. Tager en gryde mere, kommer en lille smule vand i. Så lander over på komfurt også. Sætter gryde på. Kommer chokolade i. Tænder for komfurt. Tænder for udsugningen. Og allerede nu kan jeg godt komme en lille smule smør på min pande til karamellen. Fløde begynder at koge allerede, så den skal bare. Det når man laver panna cotta, det er, at det er faktisk mælk eller fløde med en lille smule vanilje og en lille smule sukker. Og så skal du sætte den med huspladsen. Så når huspladsen er blød nok, så man kan presse den sammen, så er den klar til at komme i. Huspladsen den skal være ligesom gelé-agtig. Kommer den over i min fløde. Rør den ud. Der rører jeg ganske lige lidt rundt i den. Slukker jeg for den. Og så hælder du den i den form, du gerne vil have. Og jeg bruger en lille hjerteform af.
Den sætter jeg ind på køl, så den kan størkne. Min karamel den er ved at være, eller er begyndt at smelte stille og roligt. Karamellen den skal helst være gyldenbrun, inden den er færdig. Den begynder stille og roligt at blive lidt brun. Kommer min pistagenødder på. Husk igennem nogle af dem til anretningen. Jeg tager min karamel. Jeg laver på bagpapiret, så den kan få lov til at størkne. Jeg tager lige min chokolade ned, så det er lidt nemt at arbejde med. Jeg tager min jordbær, fordi det er dem, der skal støbes i chokoladen. Jeg tager nu mine jordbær, de dypper ned i. Der er lige bunden. Det må på tallerkenen, så det kan ligge og størkne. Sådan der. Mine panna cotta har nu sat sig, som I kan se. Og mine karameller er størknet. Mine jordbær er fine. Og min pistagenød er også klar. Så det jeg gør, jeg tager 2 skærbrænder. Så tager jeg 2 knive. Først så tager jeg min jordbær. Skærer det en lille kvartdel.
Så tager jeg min pistachekaramel. Stiller lige hakker. De hakker lidt fint. Så tager jeg min jordbær på. Så også lige karamel, pistachen og den grovhakkede pistache ud over. Værsgo. Den er klar. Vaniljepanna cotta med en pistachekaramel og grovhakket pistache på toppen. Og så er der jordbær døbt i chokolade. Velkommen. Smagning af en vaniljepanna cotta med karamelliserede pistache og friske pistache og så en jordbær døbt i chokolade. Velkommen. Lad os prøve at smage. Der er en kombination af pistache både almindelig og i en karamel. Sammen med jordbær og chokoladen, der giver en helhedseffekt i, at det er en dejlig sød dessert.